Hej, jeg er Thomas. Jeg får lov til at lave opskrifter til Gastrotools og samtidig vise, hvordan man bruger nogle af deres praktiske knive. Opskriften her, den er lavet med gris. God gris. Så er der butternut squash, og der er kantareller. Så jeg starter med butternut squashen her. Den skal i ovnen. Jeg tager lige og sørger for at skære mit butternut squash her igennem. Super dejligt, flot butternut her. Kernerne ud her. Bare med hjælp af en ske. Hver halvdel her skal jeg i fire. Visuel næse, som jeg godt kan være nogle gange, så kan man lige skære den til, så den får sådan et dejligt runde kanter. Så skal vi have krydret dem. Og salt og peber er selvfølgelig et must. Eftersom de er sådan lidt fade og sådan lidt kedelige i sig selv, så giver jeg dem lidt citronskal. Jeg vælger selvfølgelig en økologisk citron, så jeg kan bruge skallen. Men skallen giver kun aromaen, så jeg vil også godt have lidt citronsaft på. Det karamelliserer sådan lidt ind i græskarren, når den bliver bagt i ovnen, som sker efter det her. Jeg giver den lige lidt hvidløg, som jeg lige skærer. Sådan der. Friskvandet peber og et godt skvæt olivenolie. De er klar til at ryge en tur i ovnen. Og mens butternutten er i ovnen, så vil jeg lige gøre kødet klar. Og det ser sådan her ud. Det ser lækkert ud. Og jeg faktisk gerne lige ridse sværen her inden. Og det kan man faktisk kun gøre, hvis man har en uhyggelig skarp kniv. Så det jeg gør, det er at skære igennem sværen på kniven, uden at komme til at skære ned i kødet, håber jeg. Nu skal jeg se, om jeg kan bremse kniven, så den ikke ryger ned, for den er godt nok skarp. Og så har jeg sat en pande på over på komfuret. Og der vil jeg lige smelte det her dejlige, den her dejlige grise svær af, så jeg får noget fedt at stege koteletterne i. Så jeg smider lige lidt salt over i panden her, og så ser jeg mit kød på. Så skærer jeg baconen i det, man på fransk kalder for lardons. Så jeg skærer bare nogle tykke skiver, og så skærer jeg på tværs. Og jeg fandt lige et skalotteløg også. Og det tror jeg bare, jeg skærer i sådan nogle små både her. Skalotteløg har det også med, at det giver sådan lidt struktur til den der svampesmag, som jo er meget, meget lækker, meget fin, umami-agtig, men mangler også sådan lidt bund. Hvidløgsfed herovre, og jeg skærer dem bare groft. Lad os gå og se, hvordan grisen har det. Det ser meget godt ud, ikke? Jeg skal nok lige passe på med det her, hvis man går og roder med det derhjemme, fordi det er lidt småvarmt. En flot kotelet, og jeg skærer to flotte koteletter. Og jeg skærer fire flotte koteletter. Sådan der. De får lidt salt, de får lidt peber, og så ryger de på panden. Så når man vælger en ordentlig gris, der har fået en ordentlig at spise, så vil fedtet også for det første smage super godt, og faktisk også være sundt, selvom det lyder lidt underligt. Men altså, jo bedre kost, jo mere naturlig kost grisen får, jo sundere bliver de fedtstoffer, som grisekødet indeholder. Så jeg vil bruge det fedt, jeg er ved at stege af sværen derovre, til at stege mine kantareller og min, altså hele tilbud heri. Der er nogle dejlige koteletter her. Store, flotte, lækre koteletter. Og der er bagte græskar. Yes, de er møre. Og stejlige kantareller, prøv lige at se det en gang, fotograf. Der ser til det. Så lige et par rucolabladet der, og så er den der. Store, saftige grisekoteletter. Stegt roser, ikke røde, ikke blodige, men bare roser, så de stadigvæk er super saftige. Sammen med bagte butternut squash, og så de her kantareller, bacon, løg, vi lige har stegt i fedtet fra baconen og grisen. Ja, det er sådan, jeg godt kan lide gris. Og jeg glæder mig til at spise. Jeg tror faktisk, jeg vil starte allerede nu. Mm. Det smager mega godt. Så ind på gastrotools.dk, der er opskrift på det hele. Velbekomme.